Hej og velkommen til alle sammen. Vi har en hurtig kort lille teaser, fordi at NBA de gider simpelthen ikke at vente på, at vi går i gang med vores stream. Vi har Alfredo og Alonso G for Thomas Robinson, Victor Claver og Will Barton. En femplayers trade mellem Denver og Portland. Og med mig, jamen, jeg har Morten Stig Jensen, som jeg også har senere hen i aften klokken halv otte, hvor jeg håber, I alle sammen vil se med selvfølgelig. Men Morten, kort, hvad siger du til traden? Jamen, den viser jo, at Portland de er klar til at gå for det hele i år. De har jo både LaMarcus Aldridge, Robin Lopez og Wes Matthews, der er free agents her til sommer. Og her, der sikrer de sig en lille smule mere hjælp til at kunne gøre noget her i år. Fordi de kunne risikere at miste nogen. Så de har valgt at satse fremtiden for Aflalo og Alonso G. De smed jo også et beskyttet first round pick med i den handel, samt med et 2016 second rounder, tror jeg snakker det var. Så de gambler fremtid for nutid. Og som altid, så kan man jo sige, hvem er udenbart vinder af den her trade her? Portland uden tvivl, men jeg vil heller ikke sige, det er tosset for Denver, fordi de har indrømmet mere eller mindre, at de skal til at genstarte fuldstændig. Og det kan vi også se, fordi de smed jo også lige en anden trade efter den her, som vi tager her senere i aften. Vi kan lige nævne den til sidst, men det er jo JaVale McGee, der smutter til Philadelphia. Så de er i gang med at rydde op og simpelthen gør klar til en genopbygningsproces i Denver, og det her er et led af det. Man smider talent og får nogle unge spillere, nogle draft picks, og så jeg vil sige, at det er en fin trade for begge klubber taget betragtning af, hvor deres henholdsvis retning er. Jeg tror, vi kommer til at se mere fra de her to hold her. Altså, kommer der til at være et eller andet en sidste trade? Vi har jo hørt rigtig mange rygter om, at Lawson måske skulle være på vej ud, eller noget, man siger. Lur mig, om Ty Lawson ikke ender med at være i en ny uniform i slutningen af aftenen. Det kunne godt ske. Han har den bedste trade-værdi, og nu kan vi se, hvilken slags værdi de kunne få for Aaron Aflalo. Det vil sige, nu er markedet ligesom sat for, at de kan få betydeligt mere for Ty Lawson, og hvis et hold kommer hen og tilbyder dem to first-round picks, især hvis et af dem er ubeskyttet, så kunne han godt se den og sige, jo tak. Men altså, alt det her, og rigtig, rigtig meget mere, det her, der var en kort teaser, vi bliver super nødt til at reagere på det. Men vi vender tilbage klokken 19.30, og det vender vi. Vi har smidt et link på vores officielle fuldkort, og Morten, du har også lagt det ind op på din Twitter, kan ikke passe? Ja, jo. Helt perfekt. Vi sørger simpelthen for at have samlet alt, hvad der er sket indtil videre. Det samler vi i en stor bunke, og så skal vi sørge for, at I er så opdateret, som vi overhovedet kan sørge for, at I bliver. Så vi ses klokken 19.30 på YouTube.